Tænk at se nogen på gaden og tænke, wow, det er min style. Først blev jeg smiret, så blev jeg fuld af angst. Og så tænkte jeg, at det var en utrolig spændende udfordring, som jeg rigtig gerne ville tage op. Jeg håber, at det vil skabe nysgerrighed. Det skulle føles som at blive inviteret indenfor i mit tøjunivers. I det, som jeg bliver forelsket i, når jeg kigger på tøj.